alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hjertelig velkommen tilbage til kanalen, hvis du har været 1000 gange før. Hjertelig velkommen, hvis du ikke har været her før. Jeg er super glad for at se jer alle sammen. I dag, der har jeg en anden hårfarve. Det har jeg haft en del gange, og det ved I godt. Og en af mine mest efterspurgte videoer er, hvad er det? Hvordan gør du det? Hvad? Og vis os lige alle dine forskellige hårfarver. Sagt på en... Ja, det var sagt på en lidt sjov måde. Men i dag, der skal jeg lave min paryksamling. Yay! Super, super efterspurgt. Det er ikke, fordi jeg har sådan mega mange parykker endnu. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, som det ser ud lige nu. Parykker er ret dyre, og jeg vil gøre, hvad jeg kan for ligesom at fortælle om de forskellige. Og sige, hvor de er fra, og sådan nogle ting. Det er ikke sikkert, jeg kan huske det ved alle sammen, men kvalitet og bla bla bla. Så vil jeg lave try-on på sådan nogle små klip, som kommer ind imellem. Så det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Der er en del at snakke om, så jeg tænker sådan set bare, at vi skulle tage og komme i gang. Første paryk, jeg gerne vil snakke om, er den, jeg har på i dag. Den her, den er fra noget, som hedder Wigs Fashion, og den side har jeg købt super mange af mine parykker på. Jeg er ikke mega tilfreds med... med den side, med leveringen og sådan noget. Den her skulle jeg have haft på til guldtuben, men jeg fik den 3 uger efter, hvilket var super irriterende, fordi jeg havde ligesom planlagt mit outfit og sådan noget ud fra den her peruk. Normalt så er den her peruk glat. Nu har jeg sat sådan nogle her dimser, fordi jeg havde den på til min fødselsdag i lørdags. Så jeg synes, det var meget sjovt at sætte sådan nogle her Minnie Mouse dimser. Jeg synes, det er meget hyggeligt sådan nogle små buns. Så det er derfor, de ser sådan her ud. Normalt er den helt flad. Jeg har haft den på en video før, hvor jeg ikke havde gjort noget ved den. Men det synes jeg egentlig er meget sejt, at man ligesom kan sætte det, som man vil. Og det, der er meget fedt med parrykker, det er, at jeg kan tage den her af. Og så kan jeg tage den på igen, og så er frisyren der stadigvæk, næste gang jeg har den på. Fordi sådan her sad det også i lørdags, og så tog jeg det på, og så er man bare sådan, yes! Men den her, den er jeg super, super glad for. Det er faktisk måske min yndlingsparyk. Eller det er nok egentlig min yndlingsparyk. Den har et super, super fedt cut, synes jeg. Den går op her i nakken, og sådan bob, og går ned her. Og bliver sådan, det der er meget indelige nu. Hvor den ligesom er længere herude end bagved. Så det synes jeg er super, super fedt. Dem her, de som regel, de normalt, de går herned til, hvis de er ude. Men nu har jeg sat dem sådan lidt. Men i hvert fald så plejer den her at være helt straight. Så I må gerne skrive eller et eller andet, hvis I godt kunne tænke jer en video på, hvordan man laver det her. Eller hvordan man styler peruk eller sådan noget, så skal jeg nok gøre det. Den næste peruk, det er en peruk, som jeg havde på til guldtuben. Og den har I nok alle sammen set. Jeg opbevarer mine perukker på sådan nogle her hoveder her. Hende her, hun var helt lang, da jeg købte hende. Altså, som i virkelig, virkelig, virkelig lang. Og så fik jeg min skønne nabo, Anna, til at klippe hende. Fordi hun er frisør. Og det var sådan set min nødløsning til guldtuben, for jeg skulle have haft den her på. Og jeg ville have ligesom kort, page, hvidt hår. Fordi det har været så langt, så har den nogle super tykke ender. Og det synes jeg egentlig er meget nice. Men jeg synes, den her den er super nice, fordi at den ligesom... Den er blevet klippet lige nøjagtigt, som jeg gerne vil have den. Og den kommer også helt krøllet, så jeg har fladet den. Jeg skal også lige sige, at alle mine parrykker, de er med syntetisk hår, men med syntetisk hår, som kan, heates op, og som kan styles med krøljern, fladjern, whatever you name it, hvilket er meget sejt. Og den her parryk, den kostede omkring en 600-700 kroner, tror jeg, da den var helt lang, og så har jeg klippet den. Den her, den kostede omkring det samme, tror jeg. Men den her, den gik seriøst ned til under røven, så altså, man får super meget for pengene, og så har jeg jo selv valgt at klippe den. Den næste peruk er en lorte peruk, så den kan jeg lige så godt vise jer nu. Jeg har aldrig nogensinde haft den på, og kommer aldrig til at have den på. Det er den her peruk. Den har jeg købt på eBay til sådan noget 40 kroner, fordi inden jeg begyndte at gå med perukker, der researchede jeg super, super meget på perukker på YouTube og sådan noget. Fordi at der er ikke så meget, det er ikke så stort udvalg i Danmark, og der er ikke så mange, der går med perukker stylemæssigt. Men jeg synes, det var super fedt, og det var ligesom det amerikanske, det gav mig inspiration til at begynde at gå med perukker. Den her, den er sådan lidt Kylie Jenner inspireret. Den er sort i bunden, og så bliver den grøn, og så den bare, altså det er virkelig syntetisk det her, det er virkelig, virkelig plastik. Det lugter af plastik, og det er virkelig dårligt. Skilningen er fuldstændig forfærdelig. Hvor at i de andre parrykker, der kan man ligesom, som I kan se her, der har jeg concealet den her skilning her, så det ligner min egen hovedbund. Og jeg synes egentlig, at det er meget godt. Jeg har ikke brugt super lang tid på ligesom at tage den her paryk på i dag, som jeg normalt ville, fordi jeg skal skifte den ud og vise jer det bagefter. Eller det ser I nu, men altså bagefter skal jeg filme, at jeg har dem alle sammen på, og det tager normalt ret lang tid at style en paryk. Derfor skal I også lige skrive, hvis I vil se det. I hvert fald alt i alt, den her peruk er super, super dårlig. Den næste peruk, det er en af de nyere til min kollektion, som jeg er super glad for. Det er også den allerlængste, jeg har. Wow, det er den her, hende her. Jeg kalder dem altid hunder. Den er super, super, super lang, den her, og super pæn. Jeg synes, den er så flot. Jeg har haft den på Instagram også. Og den her, den er ligesom mørk i bunden og har den her skilning, hvor jeg ligesom selv kan conceale den. Men jeg kan super godt lide parrykker, som er mørke i bunden, fordi at det gør det meget nemmere og ser meget mere naturligt ud, som I også kan se her. Jeg troede faktisk, den var mere lys, da jeg købte den, der så den mere lys ud inde på hjemmesiden. Men den er sådan lidt mere...
så lidt mere leverpostej farvet, hvilket gør den meget naturlig, og så er den super, super lang. Og meget, meget blød og sådan ret tynd parykker har det med at være mega, mega tyk, og det er meget fedt, at den er lidt tyndere. Og så, jeg har aldrig rørt den her. Den har jeg slet ikke klippet. Jeg har ingenting gjort ved den. Den er bare meget sådan, har et fald og sådan noget. Det synes jeg er super, super pænt. Så det er en af mine yndlingsparykker. Det er også min absolut længste paryk. Så har jeg hende her. Jeg har ikke lige fået børstet hende her, kan jeg se. I'm sorry. Det her hoved her, det er min mormors gamle hoved. Fordi at dengang hun havde kræft, der havde brugt hun paryk. Så den her har jeg fået, efter jeg begyndte at gå med parykker. Så den her, den er super gammel. Og jeg synes egentlig, det er meget hyggeligt og meget... meget fedt, eller sådan, eller det er jo ikke fedt, men jeg synes, det er meget hyggeligt, at jeg har fået hendes gamle parykhoved og brugt det til noget positivt. Og hende har jeg klippet, hun var super lang. Det gik ikke så godt, jeg klippede den selv, og det gik ikke efter planen. Og den er blevet super, super tyk nu. Det er en ret fed farve, den er pink, og den har den her mørke bund her også. Jeg har ikke haft den på super længe, måske skulle jeg begynde at bruge den igen. Men jeg synes meget, det er en sommerparyk. Eller sådan, fordi den har den her lyserøde lollipop farve, hvilket er ret cute. Jeg havde den på til min venindes fødselsdag. Og det er meget sjovt, når man ligesom kommer med på ryg, og folk de kigger altid lidt mærkeligt på en. Mest af alt, fordi de tror, man har skiftet hårfarve, synes man har set dem. Og det har jeg aldrig. Den næste paryk, den minder lidt om den lyserøde. Det er hende her, som er mintblå. Den her havde jeg på til Cecilies fødselsdag. Og den her synes jeg faktisk er super, super fed. Og så er den her mintfarve. Den her har jeg heller ikke gjort noget ved. Jeg har ikke klippet den. Jeg har ingenting. Hvilket jeg har gjort ved super mange af dem. Den her, den er meget sej. Jeg synes, den er meget fed. Og alle mine parykker kan man ligesom style med varme ting. Så det synes jeg er mega, mega fedt. Den sidste paryk, hun er også en af de nyere til kollektionen. Og hende her, hun er ikke fra Wicked Fashion. Jeg kan ikke huske, hvor hun er fra. Og hun er en af mine yndlings. Jeg har tagget det på Instagram. Jeg kan ikke huske, hvad brandet er, fordi det er noget tid siden nu. Jeg elsker den her paryk. Jeg skal også tage bruge den mere, fordi den passer totalt meget ind i den her efterårs, vinterårstid. Den er lilla, den er burgundy, og jeg synes, den er så fucking flot. Den er virkelig, virkelig nice. Og den er virkelig sådan lækker kvalitet, og den er tyk, og den er ikke for tyk. Den ser bare super naturlig ud. Jeg elsker bunden. Lacen, den er super, super pænt lavet. Og dem her, det skal jeg så også lige huske at sige, jeg er super dårlig til at forklare det i starten. Men alle mine parrykker, de kommer med lace front, hedder det. Som er sådan en form for net, som man ligesom klipper af til hårkanten. Det er derfor, de ser så super naturlige ud her, fordi der er sådan nogle små hår, som ligesom sådan... Ja, jeg tror, I kan fornemme det. Men i hvert fald så er jeg helt vild med den her paryk. Jeg elsker den. Jeg har haft den på et par gange. Jeg har ikke haft den på sådan ud endnu, men det kommer til at ske. Jo, det har jeg sgu da. Jeg havde den på til en teorilektion. Der kiggede de mærkeligt på, hvordan jeg gik til teori med, men den var super nice, og jeg kan huske den som værende super behagelig, så det er meget fedt, den skal jeg til at bruge noget mere. Bare lige sådan overordnet om parrykker. Som sagt, så bruger jeg lacefront parrykker. Det betyder, at de ligesom kommer med et net. Jeg kan ikke forklare det, fordi jeg ikke har nogen, der ikke er cuttet lige nu, fordi man klipper dem til efter sit hoved. Indeni ser en paryk sådan her ud, dem jeg har i hvert fald. Og så har de sådan nogle her BH-stropper, ligner det lidt, som man ligesom sådan spænder sammen. Som, hvad hedder det, så kan man ligesom passe den til sit hoved. De har sådan nogle her klemmer her, som man ligesom sådan kører op i håret. Den her skal sidde i nakken. Så forstår det på den måde, at man ligesom kører den op i håret på den måde. Den her, den har også klemmer ud i siderne, hvilket jeg synes er super fedt, så man sætter den fast over ørerne. Jeg mener også, nej, den her, den har ikke i fronten, det er der nogen af dem, der har, hvor man også den kører den på. Så man sætter den ligesom fast, så en hægter den fast i ens hovedbund. Og så sætter man den fast med hårnål normalt. Men i hvert fald, så var det den sidste paryk, jeg havde og viste jer, og dem her, de er næsten alle sammen sådan på nær den der på eBay. Men jeg vil gøre, hvad jeg kan for ligesom at linke alle dem her nede i beskrivelsesboksen. Jeg vil også linke mine yndlingsparyksider, og min parykkollektion vil helt sikkert udvide sig med tiden. For lige sådan at tage prisklasserne, den dyreste paryk, jeg har, tror jeg, den her, koster omkring 1.200 kroner. Mener jeg. Jeg er ikke sikker, ikke hæng mig op på det. Ellers er det den her lange en, jeg har. Men altså, for mig, jeg synes, det er super, super billigt. En paryk med ægte hår kan snilt komme op og koste en 8-9.000, hvis du skal have en paryk. I hvert fald i den her længde, så er det super, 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 super dyrt. Hvilket jeg ikke vil gå ud og bruge penge på. Jeg kan sagtens forstå, at hvis man har sygdom eller et eller andet, så vil man gerne ud og have en lækker paryk. Men nu har jeg sådan fået øjnene op for parykker, og jeg synes, det er super fedt. Og jeg synes sgu egentlig, at det er meget fedt, at man ligesom kan få 8 forskellige farver for den samme pris som en ægte hårs paryks pris. Som ligesom både kan styles og krølles og det hele. Og der er jo ikke nogen, der tror, at det her det ikke er ægte hår, når de ser mig. Men man kan gøre en masse for, at det også skal ligne mere ægte hår, når det er syntetisk hår, og bla bla bla. Men alt det vil jeg gerne lave flere videoer om, hvis I kunne tænke jer at se det. Jeg ved, der er super mange, som synes, det er mega freaky, at jeg går med parykker, og jeg har også fået nogle kommentarer med, at det er respektløst over for kræftramte. Jeg synes tværtimod, det er super fedt. Jeg synes tværtimod, det er mega fedt ligesom at
at gøre det, selvom man ikke er syg. Jeg synes, det er mega fedt ligesom at bringe det til en normal ting, og der er flere og flere, der gør det i Danmark, hvilket jeg synes er super sejt. Fordi at det er jo, for det første, det er sundere for dit hår, for det andet, du kan skifte hårfarve på 10 minutter hurtigere, du kan tage den hårfarve igen, hvis du bliver træt af den. Altså, jeg mener bare, det er sundere for dit hår, for du skal ikke farve det hver gang. Og jeg har altid sagt, at hvis man gerne vil have en anden hårfarve, så køb en peruk først, altså, og se om hårfarven passer dig, fordi at det kan nemt gå ud i, at så får du brunt hår, og du er blond, og du får brunt hår, så kan du ikke lide det alligevel, og så skal det tilbage til blond og bla bla bla. Så er det fedt at købe en brun peruk for at se, hvordan det ser ud på dig. Men i hvert fald er der masser at snakke om perukker, jeg kunne snakke i evigheder. Men like den her video, hvis du gerne vil have flere videoer om perukker, så skal jeg med glæde lave det. Jeg har kæmpe passion for det, jeg elsker det. Jeg vil gerne lige sige, at jeg er nybegynder, jeg er ikke professionel overhovedet. Det er selvlært, jeg har kun set YouTube-videoer og sådan noget, så jeg deler ud af min egen erfaring, så det skal I lige have i mente. Men jeg synes måske, det er meget fedt at få erfaringen fra en, som ligesom også er startet fra scratch eller sådan, og det er måske en 4-5 måneder siden, jeg startede med at gå med perukker, men man lærer meget og finder ud af, hvad der fungerer til en og sådan noget. Men i hvert fald, som sagt, like den her video, hvis du vil have flere af den her slags videoer. Husk at følge mig på Instagram, hvis ikke du gør det i forvejen. Husk at følge min offentlige snap, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så er det gerne tilbage at sige, at du kan følge min vlogging channel lige her. Du kan gå ind her og subscribe. Så kan du følge min main channel, som du kigger på lige nu, lige her. Og så kan du se min seneste video lige her. Og så er det gerne tilbage at sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Ha' det fedt. Hey!